Jeg hedder Kasper Hebel Harbo og stiller op i Helsingør Kommune for Liberal Alliance. Jeg er familiefar og leder af hotelbranchen. Jeg ved, bæredygtig drift, det virker. Sammen med min kone Anne driver jeg hotel i Hornbæk. Her skaber vi bæredygtige resultater. Trives medarbejderne, får gæsterne en bedre oplevelse, og tingene spiller. Sådan skal vi have det i Helsingør. Mindre papir, mere tid til borgerne. Det skaber bedre velfærd. Jeg vil arbejde for udvikling af bæredygtig turisme hele året i Helsingør. Kultur, sportsarrangementer og events skal ikke kun være om sommeren. Ved at fokusere på bæredygtig turisme uden for sommeren, skaber vi jobs i butikker, på hoteller og hos de lokale håndværkere hele året. Vores skoler skal have bedre rammer. Planer, der passer den enkelte elev med støtte, når der er behov. Og stærke praktiske fag med ordentlige faciliteter. Det skaber ro og motivation for læring. Stem personligt på mig, Kasper Hebel Harbo, til byrådet i Helsingør.